komme i gang. Eller starter det noget, som er noget, jeg starter det effekt. Så laver jeg her i, hvor vi ikke kan se. Det er kun Daniel! Igen! Giv nu en test! Er det sidepipes? Ja! Flere mennesker inde bagi! Det er to hele kvinder, der ligger til vagt, og hun gør! Gas der lige. Det lyder godt. Ja. Filmer du noget? Ja. Ja, kom. Ja. Du sætter dig derop. Nej, jeg skal og hjælp med hold. Hvad er med Peugeot? Prøv lige hånden, se om vi har dæk, han kan få på, så han kan godt springe dem. Ja. Vi har dæk, så det er bare rigtigt. Nej, vi har sgu da dæk. Har I sagt det til ham? Ja. Woohoo! Jeg bliver varm. Det bliver 95 grader til. Hælder. Bare bliv ved! Det bliver uendelig i gang. Først er varm. Åh, oh, det er vagter. Tak. Er det nordmændene? Ja, det er nordmændene. Det kan det.
jeg ved, hvad temperatur den siger den i nu. Ja. Anden gear. Pas på, det ja. Ja. Jeg tror snart vi går over. Det bliver 95 grader, når du triller. Det er bare ved det godt. Der mangler lige det der anden og tredje gear lige. Og så du filmer jo Nordmand også. Højt! Yeah! Yes!